Jo, jo, det det. Tirsdag den 19. Og det neste uge. Det Sæt mig i gang. Og du stadigvæk det samme magttrøje på, som du har i sommer. Ja, men det blevet en væske. Ja, men det det Oldstens nu. Ja. Vel, ja, jamen det skal vi da lave noget til. Jeg tøst om det. Ved hvad? Jeg har jo det hessens limerick je, som du sendte til mig. Jamen, det var nemlig lige akkurat den, jeg tænkte på. Hvad kan den? Jamen, det kan jeg da. Så det snupper vi lige. Ja, jeg gør det. Hvis du ligger på divanen derhjemme, vil jeg sige det, at det kan du glemme. Hvem du sætter dit krydskask i det, hys. Men at hys helt bestemt, du skal stemme. Det tøs jeg også, Egil, og tror du ikke også, at det her det er noget, der kan sende folk til stemmelokalen? Ja, det tøs jeg der også. Ja, men det er godt. Og så tøs jeg der forresten også, at du skulle sætte til at forlette dig for sofaen. Hvor? Hvordan lige der at slænge med sådan en helt almindelig torsdag aften, men ved du hvad, Per? Nej. Det er ingen, der kan se med. Nej. Så jeg kan blive på sofaen, det kan jeg da. Det kan du, Egil, men jeg håber at du er på benene igen til på næste torsdag, så vi kan lave en ny to på Tobi og Tos og torsdagsdægte. Og så siger vi tak for jævnen, og så ses vi igen i næste uge.